Vi prøver her at lave varm mælk, og vores issue er, at den pumper ikke noget mælk op. Vi kan se, at der kommer damp ud af siden, som måske er rigtigt, men der kommer ikke noget mælk op af slangen og videre op i koppen. Og når man ser videoen til ende, så kan man se, at koppen stadig er tom, når den siger, at den er færdig.